Ja. Så skal vi ud på sæsonens første havjagt. Det er den 28. december. Og klokken den er 12. Middag. Og det ser fint ud. Jeg har set et pengelfugl derude med kikker. Så jeg skal lige ud og se, hvordan det er derude, og med motor, den kar og det hele. For det i morgen besøger jeg Sonny. Ham har jeg ikke mødt før, og vi skal prøve at jage lidt ædefugljagt i morgen. Så det bliver spændende. Derfor så vil jeg lige gå og se, om alt er i orden med min motor og det hele. Og det, for det plejer altid at være sådan, at det køler, hvordan det driller. Men det skulle jeg gerne få styre. Så vi prøver, og så må vi så se, hvad det bringer i morgen. Ja, så prøver vi. Se om det er gammel. Nej, den er ikke gammel, den er jo kun et par år gammel. Så lad os se. Og vi pumper lige lidt igen. Nå, lidt choke. Ja. Sådan. Ups. Den i gang, så nu er det bare at tage den i hul, og så er det lidt langt, og så gas i morgen. Det blev til en dykke. Sådan. Ah, den skal have et sku med, kan jeg se. Sådan. Det kan altså glønne sig også bare rundt på togen. Så lige meget hvor tæt den er over. Den her, den var måske 3 meter, 4 meter fremme, men det kunne jo være, at den dykker, så var den væk. Det er også sådan. Så lad os se resultat. Okay. Jeg lige at vende kameraet. Det kan man kalde for et hovedskud. Så. Men den lige ikke nav med. Så fik vi det afprøver. Så er der kun en ting, og det er så hjemme. Det er herude selv. Jeg er ikke meget for at sejle selv, i hvert fald ikke når jeg skal længe ud. Det holder så blive en langs med kant. Og normalt, så plejer jeg at have en par gej med. Har jeg glemt i dag. Så derfor vi er rigtig en langs med kant. Jeg tager hjem nu, og så tager vi en frisk i morgen. Så Sonny, vi ses i morgen. Glæder mig. Vi har prøvet det i 2 år nu, hvor vi skulle mødes, og det er ikke lykkedes på grund af vejret. Vi satser på i morgen. Blæser en del, men 2 mand, så kan vi hjælpe hinanden. Vi ses! Uh-huh.